Layal. Vil du godt præsentere dig selv? Ja, jamen, hej, jeg hedder Layal Rabbe. Jeg er 25 år gammel. Jeg studerer på socialrådgiveruddannelsen på VIA University College. Og jeg går på min 3. semester. Ja, så har jeg lige et par spørgsmål, som du skal besvare. Hvorfor valgte du den her uddannelse frem for andre? Jamen, det har ikke været en nem beslutning. Det har taget mig lang tid med at finde ud af, hvad det er, jeg vil. Jeg har været i andre uddannelser, før jeg fandt ud af, at det var socialrådgiveruddannelsen, jeg gerne ville være. Det begyndte, da jeg arbejdede på en skole med socialt belastede unge, og så fik jeg øjnene op for, at det er noget, jeg gerne vil arbejde med. Så derfor har jeg valgt socialrådgiveruddannelsen, fordi det er en meget betydningsfuldt arbejde. Ja. Hvilken overvejelser gjorde du, da du valgte denne uddannelse? Ja, jeg gjorde mig med en masse overvejelser. Jeg tænkte på, om der var mulighed for, at når jeg bliver færdiguddannet, at der vil være arbejde. Det har jeg også tænkt på, at der vil være mange arbejdsmuligheder, og det er flere steder. Det er ikke kun bestemt til én arbejdsplads. Man kan arbejde i flere forskellige afdelinger i kommunerne. Jeg har også overvejet om jeg er psykisk robust til det. Det er ikke en nem arbejde. Man skal virkelig have haft sådan nogle livserfaringer. Man skal vide, hvad man er, hvad ens værdier er, og man skal være psykisk robust. Ja. Hvilke muligheder har du efter, når du bliver uddannet? Jamen, det gode ved det her uddannelse er, at der er rigtig mange muligheder. Altså, man kan studere videre. Man kan tage, for eksempel, jeg kender mange, der har taget 2 år op kandidat for at læse socialarbejde. Men de fleste, de arbejder direkte ude i kommunerne. Man kan arbejde rigtig mange forskellige steder. Man kan arbejde i kriminalforsorgen, man kan arbejde i familieafdelingen, man kan arbejde i jobcenteret, man kan arbejde i handicapafdelingen. Men der er rigtig mange afdelinger, man kan arbejde i. Altså, hvordan tror du, uddannelsen er psykisk? Altså, nu har du jo været i praktik i nogle institutioner. Kan du lige fortælle om dine oplevelser? Jeg har faktisk kun været sådan i noget, der hedder fluepraktik. Vi skal til at begynde praktik her i februar, hvor jeg kommer til at være der i et stykke tid. Men ellers har det bare været sådan en præsentation af afdelingerne. Jeg har været på familieafdelingen her i Aarhus. Det har været rigtig spændende. Altså, og det viste os, hvordan tingene fungerede og sådan noget. Så det var rigtig spændende. Ja. Har du nogle råd til fremtidige socialrådgiver og studerende? Ja. Det jeg vil sige er, at jeg vil starte med at sige, at det er en rigtig spændende uddannelse. Det er virkelig, det er ikke, det er svært, fordi vi har læsestof, men vi har ikke så mange timer, om ugen. Altså, der kan godt gå nogle uger, hvor vi kun skal i skole 2 gange om ugen. Men så er der også andre uger, hvor man skal gå i skole næsten hver dag. Men det var for eksempel fra 8 til 2. Så man skal ikke tilbringe så meget tid på skolen, men til gengæld skal man læse en del. En af de råd, jeg vil give, er, at man skal, før man beslutter at tage sig den her uddannelse, man skal vide, hvem man er. Jeg synes ikke, det er en god idé, at man tager direkte fra STX eller fra HF. Jeg synes, det vil være en rigtig god idé, hvis man arbejder ude på skoler eller ungdomsklubber. Altså, man skal have skaffet sig nogle livserfaringer, før at man går ind i den her slags uddannelse. Ja, det var... Ja, jamen... Du har nævnt før, at du har haft nogle erfaringer. Ja. Kan du nævne, hvad for nogle erfaringer du har haft? Eller du havde? Du snakker, da jeg arbejdede på en skole, der med socialt belastede unge. Ja. Ja. Altså, jeg arbejdede som sagt som vikar, så der havde jeg erfaringer med unge. Jeg havde klasser fra 0. klasse til 9. klasse, så jeg snakkede med rigtig mange forskellige mennesker. Jeg snakkede også med nogle elever, der havde problemer.
Så det var nogle, jeg havde nogle erfaringer. Jeg arbejdede der et år, så det var rigtig fedt at arbejde med de her med de her mennesker. Og en af de ting, som den her erfaring har gjort, er, at jeg er blevet meget mere moden. Jeg vidste godt, hvad det er, hvor mine grænser er henne. Det har også hjulpet mig til at finde ud af, at det egentlig faktisk er det her slags arbejde, jeg gerne vil arbejde med. At arbejde med mennesker. Ja, jamen, tak for interviewet, Lael. Jamen, det var så let.